Hej og velkommen til. Jeg hedder Peter Morten Madsen, og jeg arbejder for Christianskirken i Aarhus Nord som diakonimedarbejder. Jeg vil gerne fortælle om et af vores projekter, vores diakonale projekter her på Christianskirken. Og det ene af dem, det er, hvor vi sender frivillige fra Christianskirken over til et børnehjem, der hedder Christian 9, som ligger heroppe bag ved busken herovre. Og heroppe bag busken, der har vi simpelthen et vekselcafé, som kører 3 gange hver uge, hvor vi sender i alt 9 volontører frivillige afsted til 2 af gangen at give tid til lektielæsning sammen med børnene. Vi bor ca. 14 børn over på børnehjemmet i alderen fra ca. 5-6 år op til 14 år. Og de har faktisk ringet til os, Christianskirken, og bedt os om hjælp med at finde frivillige til at lede den her café løbende. Og de frivillige er unge studerende, nogle også der på arbejdsmarkedet, som simpelthen giver 2 timer til børnene de her 3 dage i ugen. Og sidder altid 2 frivillige sammen, for ligesom at være sammen, både som sikkerhedsmæssigt, men også for at kunne hjælpe hinanden, hvis nu der kommer et spørgsmål fra børnene. Og de oplever faktisk en masse gode ting. De her børn er jo ofte udsat på en eller anden måde. Og for eksempel var der en pige, der blev spurgt, om hun havde en kæreste. Så sagde hun, at det har jeg haft, det har jeg ikke længere. Så spurgte pigen, vores frivillige, jamen, vil du også slået? Vil du også slået? Var det derfor, at han forlod dig? Så det er sådan nogle af de historier, vi får, når vi er derovre, og egentlig bare giver tid til lektier, men også får lov til at møde de her børn med, kan man sige, kristen etik og moral. Og også bare give dem tid til at være dem, de er, og møde dem der, hvor de er. Og hvor det ikke er pædagoger, der er ansat, men hvor det er mennesker, der kommer for at give deres tid til de her børn. De har kørt nu i næsten et år nu, og de er rigtig glade for det derovre. Vi prøver stadig på at finde frivillige, men samtidig ikke så mange flere, end at der er tid til, at vi kan fastholde en fast gruppe. Så lektiecaféen, det er noget, der kører hele tiden, og noget, vi fortsætter med. De frivillige skifter sig selv ud, så det er simpelthen et arbejde, som det kører næsten uden lige rigtig er inde over det som kirke. Så det er lektiecaféen her ved Christianskirken over på børnehjemmet Christian 9. Jeg håber, det var spændende at lytte til.